Det lyder sjovt. Må tage billeder af ham. Jeg har givet en tur med pisken måske. Ja, ikke alene. Ikke alene, men bare hænge op. Lad lige være med at tage billeder af mig. Hvad det er det? Hør det. Vinke. Måske det godt billigere at kigge af det. Hvad? Another chicken tikka, that should be dry. And euro is special. Chicken. Here. This is beef to go. Skål, Peter. Another fries? Yes, I wait for the other before it starts. Okay. And take salad. For him, question. How it's late. Do you know how to start? Jeg var bange for, at vi der ser de sådan lækker bare til. Så laver de rækker på. Hello, Pepe! Ja, She likes pleasing her one, so please all day long.
I don't know, maybe she's going, but I don't know. You always used to know. Okay. Pretty cool magic, everybody. Hey, look. Når du også kan filme og gå til stadion. Helt okay. Ja, og prøv at se, hvor langt der er derovre. Ja, det ved jeg ikke lige. Right, take a seat. Take a seat. As you can see, they've still got the. That's why you see big crowds in Montreal. And if anyone wants to come up and sit in the manager's hot seat, then they can come up and get the picture taken. If you point to the person that's taking the camera, so if he's taking the camera, you point like that, then you look like the actual England manager. And I would like. It's nice of you for back. I tell you, it's I think we've got a spare. And that's really. That the girl will take a photograph, a widescreen photograph. They cost £10 at the end of the tournament. Sit here in the blue. Prince William was this year. He was actually the one that officially opened the stadium, Prince William.
Hvad synes du, det har været her i England? Det er fedt. Jeg kan godt tænke mig at have et par uger mere. Okay. Jeg kan godt tænke mig at blive her på lørdag, så vil jeg op til Manchester tur og tage hjem igen søndag. Ja. Jeg synes, det er godt ferie. Jeg synes bare, hvis det er mig, der kommer, så giver jeg alle sammen uges ekstra ferie. Men ikke på King's Cross på en 5-stjerne hotel. Så du glæder dig til at komme hjem til Danmark? Hvad tror du selv? Jeg kan mærke, at min seng kalder nu, og min computer kalder. Og så skal jeg bare se The Simpsons, når jeg kommer hjem. Ja. Tak for mig. Christian, hvad synes du, det har været de her 4 dage i London? Hvem har du fået købt dig til dine forældre gaver og det? Jeg har købt Ja. Så du glæder dig til at komme hjem til Danmark nu? Ja. Hvad det? Hvad synes du, det har været her? Hvad synes du, det har været her? Så du glæder dig til at komme hjem? Ude godt, hjemme bedst. Ja. Charlie. Nej, for du snakker mere end alt muligt andet. Christian, hvad synes du, det har været her i London? Fantastisk. Det var langt væk. Så du vil gerne være her i en uge mere? Ja, jo. Ej, jeg vil gerne hjem nu, men jeg synes, det har været fantastisk. Og nogle gode oplevelser. Ja. Helt sikkert. Det er dig, Christine. Hvad synes du? Hej. Christine, hvad synes du, det har været her i England? Fint nok, Ellen. Jeg glæder mig til at komme hjem. Det er dig, Ditte. Hvad synes du, det har været her? Hvad synes du, det har været her? Jo. Hvad synes du om den der fede koncert der? Du er sådan helt sikkert. Det er dig, Arla. Arla, kig fremad. Jeg bliver snakket til dig. Hvad synes du, det har været her? Kom nu, Arla. Prøv at se, fordi det kunne stå. Camilla. Jeg synes, det var en kanontur, men jeg vil bare gerne hjem til min dobbeltseng i Så du vil bare sove lige nu. Og jeg gider godt snakke. Pernille, hvad synes du, det har været her? Har det været en god tur? Okay. Anders, hvad synes du? Jeg synes, det er en fed tur. Det er dig, Ditte. Så du glæder dig til at komme hjem til lille Danmark. Jeg vil til at komme hjem til Jakob. Jeg er ude og se rigtig sejlige gode serier. Så du har en lidt helt fed tur, og det? Ja, jeg er års. I hvert fald års. Hvad var dig, Rasmus? Hvad synes du, det har været her? Det var godt, Kasper. The mademoiselle talking to you. du tog vel ikke et billede af ham. Det bedste det her fra teater. Jeg troede på, at jeg Og så se det hele. Big Bed og rummet og det hele. Og så får jeg en rigtig fed hue af det. Så jeg glæder mig til at komme hjem til Danmark og fortælle det til mine forældre af det.